Velkommen til Bag Tremmer. Hej, og velkommen til Bag Tremmer. I dag skal vi se på, hvad der fungerer inden for bekæmpelsen af kriminalitet. Hvad virker ikke? Jeg skal finde ud af, hvordan tortur virker. Jeg skal finde ud af, om fængselsstraf virker. Og så skal jeg så finde ud af, om fodlænke og samfundstjeneste virker. Så det er det. Ja, og jeg vil så fortælle om tortur virker. Når man udfører tortur, er det typisk for at få information eller en tilståelse ud af personen. Man påfører personen stærke fysiske eller psykiske smerter. Fysisk tortur kan fx være ophængning i lemmer i ubehagelige stillinger, mens psykisk tortur kan være, hvor offeret ydmyges eller bliver henholdt, uden at vide, om det ender med døden. Men virker tortur overhovedet? Dignity, som er et selvejende menneskerettighedsinstitut, der arbejder med at bekæmpe tortur, siger, at det er videnskabeligt bevist, at tortur skader hukommelsen. Tortur medfører nemlig en meget stor angst for at dø og dissociering i øjeblikket, fordi ofrene er magtesløse over for bødlens overgreb. Dissociering er, når man fortrænger en oplevelse eller lignende, så det ikke virker som virkelighed, eller at man bare helt glemmer, det er sket. Det betyder, at hjernen kobler fra, og at ofrene derfor ikke kan skelne mellem fantasi og virkelighed. Dermed ved offeret så heller ikke, hvad hun eller han har sagt i situationen. Derfor giver tortur ofte dårlige informationer. Ifølge kampen om Algier i 1956 kan vi finde svaret på, om tortur egentlig virker. I 1956 begyndte Front de Libération Nationale en bombekampagne i den franske koloni Algeriets hovedstad. Den franske general Jacques Massou forsøgte at bekæmpe oprørerne, blandt andet ved hjælp af tortur. Det øjeblik, de franske torturbødler gik i gang med torturen, begyndte ofrene at tale meget. De angav navne på døde modstandsfolk, gamle våbendepoter og personlige fjender, som ingen værdi havde for franskmændene. Den franske general Massou fik 2.600 personer arresteret og tortureret. Da Massou i år 2000 blev spurgt, om brugen af tortur var uundgåeligt i krigstiden, svarede han: No. When I think back to Algeria, it grieves me. We could have done things differently. Okay, så nu ved vi altså, at tortur virker i meget få tilfælde, som det skal. Hvad virker, og hvad virker ikke inden for fængselsstraf? Retsfølelse, resocialisering og retfærdighed er de tre store R'er, der trækker hinanden, når politikerne og eksperter diskuterer kriminalitet og straf. Der er hverken enighed om formålet med straffen, eller om den overhovedet virker. Kun ét er nogenlunde sikkert. Straf virker, men ikke på forbryderne. Politikerne straffer mere, hårdere og længere. Eksperterne siger drop det, for det virker ikke. Alligevel bliver politikerne ved. Spørgsmålet er, om de handler imod bedrevidende, eller om eksperter og politikere snakker om to vidt forskellige ting, når det handler straf. Straf har nemlig flere formål. Et vigtigt formål med straf er at frarøve folk deres frihed, og de skulle kunne vende tilbage til samfundet uden at gentage de kriminelle gerninger. Forskningen tyder på, at straf kan mindske kriminalitet ved at hæve fængselsstraffen yderligere. Man udførte et forsøg i Californien i 1982 for grove forbrydelser med ekstra 5 års straf for hver gang den dømte tidligere havde været straffet. Det betød, at alvorlige forbrydelser faldt med ca. 10%, mens de mindre alvorlige forbrydelser overhovedet ikke blev påvirket. Stramningen medførte ikke, at flere kom i fængsel, blot at de sad der i længere tid. Hvis vi tager udgangspunkt i den individuelle præventive effekt, som retter sig mod den enkelte person, som straffes. Tanken er, at straffen skal være så ubehagelig, at personen i fremtiden vil undgå at lave andre strafbare handlinger. I praksis er den individuelle præventive effekt nok tvivlsom, i hvert fald for fængselsstraffen. For at undersøge den individuelle præventive effekt, udarbejdes en masse statistikker over, hvor mange dømte, der falder tilbage til ny kriminalitet efter en udstået straf. Kriminalforsorgens statistikker i år 2010 viser, at ca. 26% af de personer, som har været idømt en fængselsstraf førhen, blev dømt igen inden for en periode på ca. 2 år fra straffens afslutning. Hvis man alene ser på de fængselsdømte, vender ca. 42% af de personer, der har været i fængsel mere end 1 gang, tilbage til fængslet inden for 2 år, og det samme gælder for ca. 21% af de førstegangsdømte.
Fodlænke og samfundstjeneste. Virker det? Fodlænken er en lille elektronisk sender, som man skal have omkring anklen. Senderen er i kontakt med en overvågningscentral hos Kriminalforsorgen. Man skal have senderen på anklen hele tiden, og hvis man tager den af, udløses en alarm, hvor der kort tid efter kommer nogen for at tjekke op på, hvad der sker. Før afsoningen begynder, skal man aftale en aktivitetsplan med Kriminalforsorgen. Aktivitetsplanen bestemmer, hvornår man skal være hjemme, og hvornår man må forlade sit hjem, f.eks. til beskæftigelse, indkøb osv. Under afsoningen må man ikke indtage alkohol eller ulovlige stoffer. Kriminalforsorgen kommer på uanmeldt besøg på bopælen 4 gange om ugen på forskellige tidspunkter af døgnet. Og hvis man ikke overholder aftalerne med Kriminalforsorgen, kan man risikere straks at blive overført til et fængsel eller arresthus, hvor man skal afsone resten af sin straf. En ny rapport viser, at det er alt for nemt at sætte GPS'en i fodlænken ud af spil. Fodlænken skal være inden for en given afstand fra senderen, ellers udløser det en alarm. Det samme sker, hvis modtageren fjernes fra den lokalitet, hvor fodlænken skal befinde sig. Det system virker udmærket og giver relativt få fejl ifølge Kriminalforsorgen, som dog af og til må køre ud til falske alarmer, fordi fodlænkens signal bliver afskærmet af f.eks. et badekar. En ny rapport fastslår dog, at afsoning med fodlænken kan reducere risikoen for at begå ny kriminalitet. Samtidig koster afsoning med fodlænken halvt så meget som afsoning i fængsel. Samfundstjeneste idømmes ofte i sager som spirituskørsel, berigelseskriminalitet og lettere personfarlig kriminalitet, hvor retten finder, at en betinget straf er utilstrækkelig eller fængselsstraf er uhensigtsmæssig. Filosofien bag samfundsfag er, at den dømte betaler tilbage til samfundet, og at det for samfundet er mere konstruktivt, at den dømte udfører et stykke arbejde frem for at sidde i fængsel. Samfundstjeneste udføres på offentlige institutioner eller hos organisationer og foreninger med almennyttige formål. Samfundstjenestesteder kan fx være børnehaver, biblioteker, varmestuer med mere. Kriminalforsorgen fører tilsyn med de dømte, og den tilsynsførende kan komme både i arbejdstiden og i fritiden. Det skal sikre, at reglerne bliver overholdt, og de ansatte kan også give råd og vejledning til de dømte om sociale eller personlige problemer. Hvis man ikke overholder vilkårene for samfundstjeneste, vil det få konsekvenser. For eksempel kan det medføre, at dommen eller den resterende straf skal afsones i fængsel. Til trods for, at samfundstjeneste har eksisteret i Danmark i over 20 år, er der ikke tidligere gennemført en undersøgelse af, hvordan samfundstjenestesordningen fungerer. Forfatteren Susanne Clausen, som har skrevet Samfundstjeneste, virker det, skriver, at tanken om at udstå sin straf ved at udføre et stykke samfundsnyttigt arbejde har stor appel. Det opleves som en passende og meningsfuld straf. Hun skriver også, at unge og arbejdsløse, som har været i samfundstjeneste, har således lavere tilbagefald til kriminaliteten end unge og arbejdsløse, som har afsonet deres straf i et fængsel. Og dermed konkluderer Susanne Clausen, at de formål, der var med at indføre samfundstjeneste i Danmark, er opfyldt, og at samfundstjenestesordningen som helhed kan betragtes som en succes. Okay, så vi kan altså konkludere, at der er rigtig mange forskellige meninger om det her, men i det store hele, så mindsker det kriminalitet. Så, slutbrud. Det var, hvad vi havde til dig i dag. Husk at se med næste gang, og lad lige være med at begå kriminalitet. Op på hesten med teksten.